Jeg hedder Morten og arbejder for Vestergaard Company, som bygger lufthavnsudstyr, hovedsageligt de-ejser, til at afise fly i lufthavnen. Jeg får en papspæk, hvor jeg læser og siger, at det er de her optioner, der skal på bilen. Jeg tegner diagrammerne i PC Schematic og laver det klar, så det også er klar til Automation Service. Og så kan værkstedet digitalt gå ind og hente det og gå ind i Automation Service og åbne for monteringsassistenten, og så kører de på med at bygge tavler for eksempel. Og når bilen er færdig og alt er godt, og ved at vi har taget rettelserne, imens bilen bliver bygget, så er det klar til manuelt. Før vi fik PC Schematic, havde vi et tegneprogram, som tegnede selve diagrammet. Alle kabellister, klemelister og stykkelister var lavet helt manuelt. Ved at vi har fået PC Schematic, kører det automatisk nu. Listerne bliver opdateret efter diagrammerne, man har tegnet. Vi skal ikke printe en masse papir til produktionen. De kigger det helt digitalt, så vi sparer at lave de her 20 mapper til en linje, hvor de skal bruge de her biler, og vi sparer, at man har en masse rettelser, der flyver frem og tilbage, og nogen har fået dem, nogen har ikke fået dem. Det kører digitalt nu, så rettelserne får alle og kan se dem med det samme. Det her med automatikken i diverse lister, funktionen og at monteringsassistenten er kommet ud over er jo ekstra plus for os til tavlemontage, som vi synes gør det rigtig godt og ensartet og nemt at bygge. Forskellen for os er i hvert fald gjort meget med, at vi ikke skal printe en masse papirer og sidde og bladre en masse papir igennem og se, om der er nogen, der har lavet nogle rettelser. Vi får dem ind nu digitalt og kan rette det, alle kan se det, og så sparer vi jo vanvittigt meget papir. I montagen har det serviceprogram gjort, at de kan åbne op digitalt, se det hele, og de kan åbne på databladet og kigge momenttilspænding og des lignende. Og monteringsassistenten kan man gå ind og se kvadrater og det, man har brug for, når man skal montere en tavle. Vi er glade for samarbejdet med PC Schematic og håber selvfølgelig på, at det kan fortsætte, og vi kan komme med nogle ting, som vi kan bruge i hverdagen, og Schematic kan hjælpe os med at få det lavet ind i programmet, så det bliver til at arbejde med.